Først klikker du ind på www.ferieminder.dk. Når du har connectet med Facebook, kan du vælge, hvem af dine Facebook-venner, du vil sende et ferieminde. Vælg nu en af de mange skøre karakterer, du vil have, skal sende din ven en hilsen. Klik på næste, når du er færdig. Udfyld nogle få oplysninger om din Facebook-ven og klik næste. Der vil nu blive genereret en film, hvor den skøre person, ud fra de oplysninger, du har givet, sender din ven en feriehilsen. Når du klikker på godkend, vil filmen vise sig på din Facebook-vens Facebook-wall. Hey Pernille, tak for sidst på Sunny. Jeg glemmer aldrig dine brune øjne. Seriøst, vi har ikke haft nogen piger siden, der kunne lave skiløberen på den måde. Og kæft mand, da du lavede den der på fire bulgarer, du bliver nødt til at komme ned til Sunny igen. Du kan sende lige så mange feriehilsner, som du ønsker. Rigtig god fornøjelse.